Skål. Det er rigtig irriterende. Vi drikker kun æblemos, fordi vi skal skyde. Og så siger konen, at du har kun drukket æblemos til. Kun æblemos. Kun æblemos hele aften. Så du har en blød aftrækkerfinger i morgen, ikke? Ja. Han har også samtidig vil lave stående, så vil lave en brugteballade. Er det ikke helt ud? Nej, det må man ikke længere. længere. Det må man ikke længere, nej. Det har vi også haft. Ja, men det kan man overveje, om man alligevel skulle. Hvorfor skulle man ikke måtte det? Og det er ikke noget med, at der var nogen, der havde en helt nede for at genlade faktisk. Ja, hvad så? Det var ikke så meget længere. Det er det, der ikke er det. Det var for langt. Ja, men det er ud bagefter, kan det ikke hjælpe. Er det vinden, du måler nu? Ja, ja. Giver nu nummer. Har de skudt dem der? De har ikke skudt endnu, nej. Siger du, hvis der er 200 ud til det her måleskilte der? Nej, gik han altså til 50 meter efter? Ja, det ved jeg ikke, hvor langt der er ud til det. Det skal man jo vide. Jeg har lige en 2-3 skud i overskud. De lugter ikke nu. Jo, ja. Hvad er det? Hvad er det? Det Er der varm mænd? Ja, varm mænd. Ja. Det er da helt vildt. Og du har kørt fra Karup hernede igen? Nej, det er jo gammelt. Det gør jeg alligevel. Det tror jeg, at konen hun synes, det var på Island. Ja, på det de kalder tål. Eller tål ophold udenfor. Tænk på for fanden til at sidde